Hej YouTube, det er Big Fedt her, hvor jeg spiller et eller andet, hvad hed det, Markus? Bok? Det hedder Bok, og det er et eller andet gysespil, så vidt jeg ved. Hov. What? Okay, sæt. Hvad sker der? Okay, hallo? Du skal skifte kanal. Sæt. Hvordan gør jeg? Nå, sæt. What the fuck? Markus. Seriøst? Ah. Fuck. Jeg forstår ikke det her. Skal man bare skifte kanal, eller hvad? Ja. Ikke godt. Okay. Jeg tabte. Det var det rene vand. Prøv at trykke S. Nej, det er mit spil at få det. Hvor skal jeg bare gå? Jeg tør ikke trykke igen. Kom væk. Hvor er den på at trykke hurtigere? Prøv at trykke hurtigt. Hvad er det her shit? Det er beat. Yeah. Det er en god kanal. Okay, stille og roligt. Markus. What the fuck? Er der ikke andet? Nej. Er der ikke? Nej. High score. What? Hvordan? What? Det gælder om du skal skifte mange kanaler. Det er nice for. Mange kanaler du nødt til at skifte. Jeg gør det. Oh. På. Jeg vil ikke spille det her mere. Ja. Okay. Det var det. Bok. For i dag. Og næste episode vil jeg spille Puls. Ja. Ja. Markus. Hvis du giver mig sådan noget shit igen, så dræber jeg dig. Okay. Vi ses.